Så skete der alligevel. Hold kæft, der var mange gode fisk, der var der. Det var ikke den største, det der. Nej, det var det ikke. Jeg var sådan 2-3 kilos, ikke? Ja, den har rimelig den her. Ja, ja, ja. Men jeg viser lige på kamera, så hvis der er andre, der kommer herned en dag. Så her, vi står jo, vi har smugkigget lidt her. Der var et lille hul her, og når vi kiggede ud her, så var der var store 5-6-7 kilos fisk her. Der var mange, mange fisk her. Så vi lagde bare en par binbart ned, og så... hvad gik der? Gik der en minut? 2 minutter? Jeg ikke 2 minutter, så var det den første. Lad os prøve at se, når vi kommer ind i nettet, hvad det er for noget... Ej, det er en par kilo, ikke? Jo, det er det. Det er en fin fisk. Og det er bare den første. Det er jo... der var jo mange af dem jo. Ja, det var ikke den største hen i flokken. Nej, vi skal lige have plukket en af de store også. Også 2,5 der i hvert fald, er den ikke der? Og fin lange fisk altså. Nå. Kan du bære det net der? Skal ikke have det i vand jo. Og det var bare bin Martin. Og så lidt reklame her, så var det på mangastangen, ikke? Den kunne lige nå ud over der. Det gjorde lige forskellen. En lang mangastang der, så... Lad os få den gokke der, så fang en til min far. Jeg ved ikke, om man kan se det, men vi prøver her det henne i sivene. Der er nok af dem altså. Der er godt nok mange fisk her. Var det noget? Ja. Har du en? Har du en? Jeg så det. Så skal du rundt om et træ nu, eller hvad gør du? Rundt om et træ, træk med væk der, ja. Fordi så skræmmer du ikke de andre. Kom nu! Kom nu, hygge i vandet! Så trækker du den, træk den, så skræmmer du ikke alle sammen væk. Hold kæft, sådan der, var det en god en? Ja. 2-3 kilo. Det var ikke den store på 8, så. Så det kunne lade sig give sig. Men det er en lortested, der står og fisk. Det er rigtig lortested, der står. Ja, men hvis det giver fisk, så må man nogle gange gøre det lidt ekstra, ikke? Jo. Og jeg tror, det er ikke den sidste, det der. Der er ikke meget fluefiskeri over der, vel? Din kast, de er jo ikke lange. Men der er den ude. Kommer den ind ordentligt i hvivl der. Ej, det er det samme som den sidste, den 3 kilo eller sådan noget, så? Så du den tage den? Nej, jeg holdt øje med en anden fisk. Ja, jeg kunne ikke lade være med at kigge efter alle de fisk. Lige pludselig trak den bare, eller hvad? Ja, ja. Hold kæft, mand. Ja, ja. Jamen, fisker man det rigtige sted, så skifter sådan en tur lige pludselig fra en lortetur til... Ja, ja. Ej, den er god den der. Den er ikke dårlig. Den er slet ikke dårlig den fisk. Den er endnu større end sidste. Pas på, den der røger den lille bitte flue der. Jeg tror, den er slut. Jeg tror, den er 4 kilo eller sådan noget. Den er ikke dum. Hold da helt op, mand. Jamen, lad os se, om vi kan få den i net, den der. Er du klar til at springe i vand efter den? Hvis den smutter lige i vandkant, så springer du bare ud, ikke? Det kan jeg love dig, det er lige på hovedet. Jeg er hjemme med noget af det. Med hovedet først. Ah, det er en flot fisk. Det ser tung ud. Ja, jeg tror også. Den er større end den sidste. Ja, den er større end den sidste, det er den. Du prøver at se, når den ligger og siger til jer det, ikke? Jo. Det er en god en, den der også. Og så tænker over, der står en derhen, der er dobbelt så stor som den der. Ja, det er nu, vi har fingrene. Ja, hvis vi kan. I det tempo her, så kommer vi jo til at arbejde os igennem et par stykker af dem jo. Ej, for en flot fisk. Prøv lige at se, hvor nogle sider, mand. Kan I selv finde ud af at ryge og filetere alt sådan nogle fine fisk der? Et eller andet burde vi kunne finde ud af efterhånden, når vi snart udlært kok begge to. Nå ja, så. Sådan skal der ryge sådan en i den kaliber der. Det vil jeg også sige. Ja, ikke? Nu springer du i efter den. Kom så, ud i efter den. Jeg kan ikke komme tættere på, så sætter du dig i siv. Ej! Det net der, det er for lille altså. Det er ikke langt nok. Det er bare ikke godt nok, der er det ikke altså. Nå, kommer nu. Kom. Jeg har støvler på, hvis det er. Kan jeg hoppe ud? Nu tager den. Ja, så må du få kameraet. Ja, jeg skulle lige. Du holder kameraet. Ja, det er fint. Jeg offer mig lidt, så får jeg lidt våd til jer. Er det?
Ja, men det er, når de lige bliver skræmt lidt der. De kommer igen bare roligt. Den er fin. Er det 5 kilo? Er det 5 kilo? Nej, det er lidt fint, det der. Det er kilo. Shit, så er det 5 kilo, mand. Det er god. Tillykke. Jo, tak. Åh, satan, tak for hjælp.